uden at der bliver holdt i hånden på ham. Så, ja, du kommer bare, Alex. Jeg er ikke. Kan han gøre det, kan han gøre det, kan han gøre det, kan han gøre det. Ja, kom så. Igen er det. Tredje gang, bedste gang. Det er anden gang, det her. Tredje gang, alt. Og nu. Kom nu. Gør det igen. Det skræmmer mig fandme. Ja, godt. Nej. Mia, så går også stille ved siden af ham, hvis han nu skulle falde, så han ikke kan gribe fat i dig, ikke? Åh, det falder.